Mit navn er Frederik Rickman. Ligesom alle andre gode danske designere kommer jeg fra udlandet. Jeg er fra Skotland, og jeg gik på arkitektskolen i Skotland. Når uddannelsen var færdig, kom jeg til Aarhus som hospitant på byplanlægningen på arkitektskolen i Aarhus. Derefter fik jeg en ansættelse som bygningsarkitekt i Skotland, og derefter i England. Efter nogle år fik jeg et job som arkitekt i Emiraterne på den arabiske halvø. Og i 1978 ankom jeg til Danmark, hvor jeg igen fik job som arkitekt, hvor jeg koncentrerede mig på at tegne bygninger. I 1984 startede jeg en tegnestudie, hvor jeg koncentrerede mig på at formgive industrielle produkter. Og jeg har været produktdesigner siden.